Hej med jer, og velkommen til denne korte videoanmeldelse af powerlifting hooks fra Chic. Som navnet lidt antyder, så er der tale om en form for krog, og som navnet også antyder, er der tale om noget, hvor man løfter noget tungt. På lige fod, som du har det med straps, så er en powerlifting hook altså noget, der gør, at du kan hjælpe dig selv til både at have mere fokus på det, du træner, og samtidig have mere fokus på teknikken. Det vil sige, når man træner sådan noget som ryg for eksempel, hvor powerlifting hooks er rigtig, rigtig effektive, så er der ingen tvivl om, at jo mere fokus du har på at holde fast om stangen, fordi du gerne vil træne tungt, jo mindre fokus er der på at udføre øvelsen korrekt, og jo mindre fokus vil der så i sidste ende også være på at ramme de rigtige muskler. Der er jo et koncept, der hedder mind-to-muscle connection, altså du har en sammenhæng mellem dit sind og samtidig også den muskel, du træner. Og når det nu gælder ryggen, hvor vi ikke kan se, hvad vi selv træner, er det det allermest udtalte tidspunkt næsten at have det her mind-to-muscle connection. En powerlifting hook er en lidt større sag. Den ser således ud. Ideen med powerlifting hook er, at du har selve krogen, eller skal vi kalde den her lille buede kant hernede, siddende i bunden af selve udstyret. Oppe i toppen har du så ekstra padding her på indersiden, og så har du så velcro-lukning heromme, så man altså vikler rundt om, så den virkelig sidder fast. Du tager den på, således at krogen altså sidder på indersiden af hånden og passer med krumningen på dine egne hænder, hvis du holdt om en stang. Du spænder fast den her vej rundt om, således at den virkelig får fat omkring håndledet. Det er blandt andet også derfor, at den her ekstra padding skal være der, fordi det skal være selve armens håndled. Det skal være det stykke hernede, der altså hviler på selve vægten. Det skal være det stykke hernede, der tager alt det kraft, der kommer fra selve stangen, eller det håndtag, eller den håndvægt, du holder fast i. Ideen er så her, at du tager dit håndtag i det her tilfælde, tager krogen indenom den her vej, jeg viser også lige fra den anden side, således. Og så er det altså at trække forfra, eller opfra, eller nedefra, eller hvad der nu lige passer, men simpelthen få krogen ind, så den passer rundt om håndtaget her, og så ellers træk til. Forskellen på straps og en powerlifting hook er, at ved straps, der har du altså selv noget herredømme over, hvor meget der skal strammes til, hvordan den skal sidde, og hvor meget du vil holde fast på selve stangen. Med en powerlifting hook, der er al den beslutning taget for dig. Du skal bare spænde den fast. Lad stangen hvile eller håndtaget komme ind i buen her, og så trækker man til. Så hvis du gerne vil have det helt store udstyr og have nogle ting, som virkelig gør, at du kan fokusere meget mere på at lave selve bevægelsen, end du gør på at spænde fast om grebet med hænderne, så er det altså powerlifting hooks fra Chic.